Expression er jo et selskab, som så mange andre er kommet meget i vælten på grund af deres covid-19-vaccine. Men der gemmer sig jo meget mere end den her covid-19-vaccine, Expression, blandt andet en brystcancervaccine. Men bliver ikke tage festligheden fra alle, og derfor så vil jeg straks give ordet til CEO Bent Frandsen og tage os igennem Expression. Værsgo, Bent. Tak skal du have, Frank. Jeg glæder mig rigtig meget til den her introduktion til Expression Biotechnologies aktie, og jeg skal fortælle jer kort om, hvad vi gør, og hvad vi står for, og hvorfor denne aktie er super spændende. Så Expression Biotechnologies, vi er et skandinavisk bioteknologiselskab. Vi fokuserer på infektionssygdomme og cancervacciner. Vi har eksisteret i 10 år, og har nogle teknologier, som er ret unikke, som jeg kan fortælle noget mere om, men som blandt andet er grobund for vores hovedpipeline-projekter, som er en covid-19-vaccine og en brystcancer-vaccine. Derudover har vi også projekter inden for influenza og malaria. Vi har været igennem en helt enestående rejse her det sidste års tid. De første 9 år af selskabets levetid har vi faktisk udbudt vores teknologier til kunder, og har derfor også indtægter fra det faktisk. Men derudover så har vi lavet en større strategiændring her for godt et år siden, hvor at vi sagde til vores aktionærer, at vi selv ville udvikle nye projekter. Nye udviklingsprojekter, unikke udviklingsprojekter inden for cancer og infektionssygdomme. Og ind fra højre kom covid-19, og det projekt har vi kastet os over siden vi annoncerede det den 6. februar i 2020. Og vi bruger vores teknologier, som omhandler, at vi kan producere den aktive ingrediens med Expressions insektcellebaseret S2-teknologi. Det lyder lidt langhåret, men det er derfor, vi kalder os Expression Biotechnology, stavet med et S2 i midten. Det er fordi, vi bruger nogle unikke insektceller, som bliver kaldt for Drosophila S2-celler. Deraf navnet Expression Biotechnologies. Det er baggrunden for at producere de antigener, som vi bruger i alle vores pipeline-projekter, både inden for covid-19 og brystcancer og influenza og malaria. Dertil så vi gik på børsen i 2016 på Nasdaq First North Growth Market i Stockholm. I 2017 har vi etableret et selskab, der hedder AdaptVac, sammen med en forskningsgruppe, der bliver ledet af professor Ali Salanti på Københavns Universitet. AdaptVac er også en meget vigtig del af vores historie, fordi vi bruger AdaptVacs VLP-teknologi, og her står VLP for viruslignende partikel. Det omhandler en teknologi, der lyder som det siger. Vi laver viruslignende partikler. Det er helt sikre molekylære konstrukter uden nogen virale genetika, og det er så grobund for at lave de vacciner, vi laver imod covid-19 og brystcancer. Så man kan sige, med den her viruslignende partikel, vi skal forestille den her covid-19 virus, som I sikkert har set i utallige medier, så kommer VLP-teknologien fra Københavns Universitet og ligger i AdaptVac, vores joint venture. Og overfladen af de her spike-proteiner, de bliver lavet med denne her insektcelleteknologi fra Expression. Og det vil sige, at vi derved har skabt nogle unikke vaccinemuligheder. Det gode ved VLP-teknologien er, at vi kan lave nogle meget stærke immunresponser. Vi kan have længerevarende immunrespons, og det vil sige, at vi kan lave vacciner, som kun kræver ét skud. Og derudover så har vi, det kan vi se allerede nu, hvor vi har meget, meget gode dyreforsøg. Vi har lavet proof of concept i dyr, og har dyreforsøg, der validerer det her, både i mus og kaniner og aber, ikke mindst. Og der kan vi se, at vi har proof of concept. Så alt i alt, så kommer vi med en pipeline med to hovedkandidater inden for covid-19 og brystcancer, og så som sagt influenza og malaria. Jeg er sikker på, at Frank vil stille nogle spørgsmål her til vores kandidater her. Men vigtigt at fortælle her omkring vores hovedkandidat covid-19, at vi faktisk på kun et år er kommet fra ren vaccinedesign i første uge af februar 2020 til lige i sidste måned at have påbegyndt første kliniske studie,
som er et klinisk studie, der finder sted i Holland, hvor 42 raske frivillige skal indrulleres og injiceres med forskellige doser af den her vaccine, som vi laver. Ja, men indledningsvis, Ben, så tænker jeg, at det kunne måske være rart nok lige at vide, jeg ved jo, at jeres COVID-19-vaccine er noget, der foregår lidt sammen med Bavarian Nordic, og jeg tror, mange investorer har fulgt Bavarian Nordics nyhedsflow og set og hørt om deres COVID-19-vaccine. Kan du ikke lige prøve at fortælle, hvordan er det, I hænger ind i det her med den COVID-19-vaccine? Hvad er jeres rolle, og hvordan er jeres, hvad er jeres placering i det? Ja. Vi hænger meget sammen med Bavarian Nordic i denne forbindelse. Alt den stund, at Bavarian Nordic har tegnet en eksklusiv licens til denne her COVID-19-vaccine, som jo er udviklet af AdaptVac, vores joint venture, og Expression Biotechnologies. Den bliver også omtalt som den danske vaccine, selvom vi laver den i et konsortium også med andre europæiske organisationer. Men i og med, vi kalder den danske, det er fordi, der er to teknologier i denne her vaccine. Den insektcellebaserede produktionsteknologi fra Expression Biotechnologies og VLP-teknologien fra AdaptVac. Og der foreligger en licensaftale mellem Bavarian Nordic og AdaptVac, som har fået lov til at udlicensiere COVID-19-vaccinen. Og derudover så er der også en licensaftale mellem AdaptVac og Expression Biotechnologies, fordi Expressions teknologi også er i COVID-19-vaccinen. Så der vil være et, man kan sige, den licensaftale indeholder nogle licensbetalingselementer for at have givet Bavarian Nordic rettighederne til eksklusivt at udvikle det her til markedet. Og deraf får AdaptVac nogle milepælebetalinger og royalties, men det gør Expression også. Vi får så milepælebetalinger og royalties af AdaptVac, som har fået det af Bavarian Nordic. Det er lidt af et flow, men det giver i hvert fald nogle indtægtsmuligheder faktisk på den helt korte bane, hvis det kan være, at Bavarian Nordic lykkes med at få udviklet det her videre til markedet her. Nu vil der nok komme nogle spørgsmål også fra, jeg kan se, der allerede kommer en del ind, så nu må du selv sige, Bent, hvor det er, at du mener, at det er jer i Expression, der skal svare omkring COVID-19, og hvor du må sparke dens hjørne og sende den over til Bavarian Nordic, så må vi holde en session med Bavarian Nordic for den del. Men der er blandt andet et spørgsmål, der går på om med jeres coronavaccine, som nu er i klinisk studie, om I mener eller tror, at den vil være bedre til at sikre mutationer end de vacciner, der er på markedet i dag. Er det noget, du kan elaborere på? Ja, bestemt. Både til dit spørgsmål og svaret. Fordi vi har set i prækliniske data nogle utrolig stærke immunresponsdata og proof of concept, hvor vi har sammenlignet med vi kan sammenligne med lignende studier, der er sat op med messenger RNA og DNA og andre teknologier, som AstraZeneca's adenovirus vektorbårne vaccine. Og der ligger vores VLP-baserede COVID-19-vaccine ligger med nogle antistofniveauer, som er mange gange højere end det, vi ser fra de andre. Så det giver grund til at tro, at vi kan skabe det her meget kraftige immunrespons, og ikke kun i forhold til den oprindelige SARS-CoV-2-virus, men også til mutanter. Men det er ikke det eneste. Vi arbejder også med mutationerne, det vil sige, at vi kan også lave de varianter i vores insektcellebaserede produktionssystem. Så derudover, så som jeg sagde tidligere, så har vi også kunne se potentialet fra de her prækliniske studier til, at vi faktisk kun skal injicere én gang, så har vi et kraftigt immunrespons, som kan vare ved. Jeg skylder også at sige, at vi jo har nogle rigtig gode stabilitetsdata oven i købet. Hvis du sammenligner med messenger RNA og DNA, vacciner, som skal opbevares ved minus 70, minus 80 grader, så kan vores opbevares og håndteres ved, vi kan se, det er en rigtig stabil ved stuetemperatur, og vi har faktisk set stabilitet også helt op til plus 49 grader, så det giver også grobund for potentiale i for eksempel i tropiske
regioner i verden. Hvornår skal vi forvente at se de første kliniske data blive publiceret? De første hvad? Undskyld. Kliniske data på COVID-19-vaccinen. Hvornår kan vi forvente, at de bliver publiceret? Vi har som sagt påbegyndt det første kliniske studie her for en måned siden. Den 8. marts fik vi godkendelsen fra de hollandske myndigheder, og ugen efter injicerede vi den første af de 42 raske frivillige. Og ifølge vores kliniske investigator i Holland, så går det som planlagt. Og so far, so good, kan man sige. Vi regner med at publicere de overordnede data i omkring 1. juli, men jeg regner med her i april, at vi faktisk kan publicere de indledende safety data fra den første gruppe af de raske frivillige her. Okay. Så bliver der lidt spurgt ind til os, hvad I forestiller jer klinisk fase 3-studie, hvordan det skal foregå. Der er jo færre mennesker, som bliver vaccineret efterhånden. Ja, det er så der, hvor jeg også gerne vil have Bavarian Nordic til at svare i virkeligheden alt den stund. Det er deres ansvar at tage det videre. Det er meget fint. Jeg vil sige, at det gode med Bavarian Nordic, dagen efter, at vi bekendtgjorde her den 8. marts, at vi fik godkendelsen fra de hollandske myndigheder, vendte Bavarian Nordic så om til deres største aktionærer og fik lavet en private placement på godt 1 milliard kroner. Og de har også annonceret, at de bruger et par 100 millioner kroner på selv at opstarte et klinisk fase 2-studie, som gerne skulle gå i gang her i andet kvartal. Så det er godt. Hvad med hensyn? Ja, undskyld. Ja, men vi ved selvfølgelig også, at Bavarian Nordic arbejder videre med at få finansiering i stand til det her fase 3-studie, som kan være en anselig størrelse. Og det i møde ser vi alle sammen med stor spænding. Men hvis alt går godt, så kunne de jo gå i gang allerede her i andet halvår med fase 3-studiet. Og så kunne det, hvis alt går godt, blive kommercielt tilgængeligt her inden for det næste års tid i hvert fald. Hvad med hensyn til rapportering af de her fase 1-data? Hvornår venter vi det, Bent? Ja, som jeg sagde, de fulde data fra headline data fra studiet kommer her omkring 1. juli, men jeg regner med allerede her i april måned at kunne bekendtgøre safety data fra den første gruppe af de raske frivillige, der har gennemgået injektioner med de første tre dosisstørrelser i det her studie. Det er et studie, hvor vi tester 5 forskellige doser. Og inklusiv og eksklusiv adjuvant, så der er en masse grupper, der bliver kørt igennem. Og den første halvdel, af denne her gruppe, raske frivillige, vil være doseret her næsten as we speak. Og så skal vi lade vores kliniske investigator kigge på de data, og så håber jeg, at komme ud med noget så hurtigt som muligt her i april. Okay. Ja. Nu er det jo ingen hemmelighed, at I også sidder med et andet produkt, og selvom at COVID-19 det er spændende, og det tager meget bevågenhed på grund af den eksponering, den også har i pressen og i vores alles liv, så har I jo også et brystcancervaccine, og jeg tror mange, de sidder og kender lidt til den her HER2, hvor at jo, der er et produkt, der hedder Herceptin, der bliver anvendt til de kvinder, som har en brystcancer, hvor det er det, de kaldes HER2-positive, altså hvor HER2-protein der er overudtrykt, og det er cirka, må du korrigere mig, så tager fejl med cirka en tredjedel af diagnosen, der har det. Måske du kunne sige lidt om jeres vaccine, hvordan adskiller den sig fra den gængse behandling, og hvad sådan er tanken om at komme ind i det marked? Ja, altså vores fremgangsmåde er jo en vaccine, så det vil sige, at vi går ind og bearbejder den brystkræftramte patients eget immunforsvar til selv at generere de antistoffer, der kan bremse tumorudviklingen eller ligefrem slå tumoren ned. Det har vi set nogle rigtig gode data for i prækliniske musestudier i nogle såkaldte transgene mus. Det vil sige, at det er nogle mus, der spontant udvikler brystkræfttumorer. Og der har vi testet det her koncept for et par år siden og har også publiceret det i en Nature-artikel, der kom frem i 2018. Så konceptet som sådan, det har proof of concept, så det er ikke noget, der svarer til noget, der findes på markedet, og ej heller i udvikling, så vidt jeg ved.
Og brystkræftvaccinemarkedet er jo et 10 milliarder dollars stort marked, og ja, det er rigtigt, det er meget domineret af Roche og deres trastuzumab og pertuzumab monoklonale antistofprodukter. Og vi ved, at faktisk 30% af mange af dem, der bliver behandlet med de her monoklonale antistoffer, ikke engang responderer fornuftigt. Så vi regner med at kunne gå ind og blandt andet gå ind og målrette mod dem. Derudover så skal vi jo så se, om det rent faktisk er en helt banebrydende vaccine, som vi kan gå ind og bruge som potentielt en first-line treatment på et tidspunkt. Men det er noget, vi arbejder på. Vi har som sagt lige indlicensieret det her i februar i år, og der vil jeg så sige, lige nu der koncentrerer vi os om at få den prækliniske udvikling kørt videre. Vi har allerede bekendtgjort i februar en aftale med University of Bologna, altså Bologna Universitetet i Italien, som har de her transgene musemodeller, som var dem, der var med til at forske i forbindelse med denne her Nature-artikel. Så det er de selv samme forskere i Bologna med deres state-of-the-art brystcancer dyremodeller, som Expression Biotechnologies nu har allieret os med. Og vi er faktisk gået i gang her i marts måned med de allerførste museforsøg. Og det skal siges, på trods af covid-19 har vi faktisk i Expression Biotechnologies regi formået at arbejde med det her HER2-antigen, som jeg forklarede tidligere, sidder på overfladen af den her viruslignende partikel. Så man kan sige, på forskningssiden har vi produktionssiden klar. Det skal vi selvfølgelig også fortsætte videre med her i den kommende tid, når vi skalerer videre, både på produktion og få udviklet vores brystcancerkandidat også mod toksikologiske forsøg og hen mod det, vi gerne vil have, skal være det første kliniske studie i starten af 2023. Hvad med hensyn, for vi ved jo, at den her behandling med monoklonale antistoffer, den typisk er en meget dyr behandling, uden at du sådan ligesom skal ind og sætte niveau på priser. Vil det blive sådan i samme niveau, eller kan I gøre det billigere, eller hvad er tanken om sådan gående ind i markedet, prissætningsmæssigt? Ja, det er svært at udtale sig konkret om prisniveauet på nuværende tidspunkt, kan man sige. Men jeg vil gerne udtale mig om vores cost of goods, som generelt ligger utrolig lav. Det er forstået på den måde, at vi kan producere både VLP'erne i gram per liter skala, og have to antigenerne også i meget udbytterige produktionsprocesser. Så vi har en meget fornuftig cost of goods, som også vil være os til gavn, når vi så skal prisfastsætte det her senere hen. Okay. Så der er et spørgsmål også på Anexa Bioscience, som også er ved at teste deres brystcancervaccine baseret på VLP. Hvordan ser I sådan på konkurrencen eller time to market for en Anexa? Ja, lige i øjeblikket, der er jeg bare ovenud positiv på vores approach, som er one of a kind, mener jeg. Så det bliver et meget kort svar på det, vil jeg sige. Okay. Er det sådan, hvad forventer I med hensyn sådan til pipelinen? Skal vi forvente, at der kommer flere projekter ind i pipelinen? Nu har I de her to, man kan sige, flagskibe, covid-19-vaccinen, og I har brystcancervaccinen, og så har I også noget andet, der ligger, som er meget early days. Men hvordan skal vi sådan se, skal der flere projekter for pipelinen, og hvordan? Altså, jeg synes, det er vigtigt at fremhæve også de andre projekter, vi arbejder med inden for malaria og influenza. I malaria er vi faktisk engageret i to klinisk fase udviklingsprojekter med henholdsvis Oxford Universitet i et klinisk fase 2 malaria-projekt og med henholdsvis Københavns Universitet i et klinisk fase 1-projekt. Og de har jo igen valideret vores teknologi hos de regulatoriske myndigheder, og vi forventer at få flere grant-muligheder også til at føre dem videre i den akademiske setting, de er. Med influenza er vi i et stort EU-Indien samarbejde, der hedder Indigo. Det er det, vi tegner i vores pipeline. Vi arbejder også på forskningsniveau med nogle andre influenza-muligheder,
Det var jo faktisk influenza, som vi alle sammen havde regnet med, at ville gå hen og blive en pandemi, indtil covid-19 kom og overhalede det her indenom. Så vi tror meget på, at en influenza-vaccine, også med de teknologier, som vi nu har, der er så unikke, at det kan gøre en forskel. Ja, så er der et spørgsmål om jeres notering på børsen. I er jo listet på First North Stockholm. Har I nogle planer om at skifte og eventuelt komme på OMX Small og Midcap? Eller hvad har I gjort i med overvejelser om det? Ja, vi har løbende overvejelser om vores finansielle strategi, og vi har været rigtig glade for at være på Nasdaq First North Growth Market i Sverige. Det har jo født selskabet på mange måder, og har også banet vejen i forbindelse med vores nye strategi om at blive et pipeline-fokuseret firma. Og nu hvor det har bragt en expression til et helt nyt niveau, så skal vi selvfølgelig overveje, hvad vi kan. Men jeg kan ikke sige noget konkret om børsnotering andre steder. Det kan jeg ikke sige. Men så kommer der lidt spørgsmål til Martin Roland Nielsen, som sælger lidt ud af aktier og det her. Og det der er delt at spørge lidt ind til nogle tanker omkring det, du synes. Martin, han er vores bestyrelsesformand og har været med fra dag 1. Han er en af de tre oprindelige stifter af Expression Biotechnologies tilbage i 2010. Han har aldrig solgt ud af hans aktier på noget tidspunkt, og jeg mener, den andel, han solgte ud af her for nylig, hvad har det været, måske 100.000 aktier ud af en beholdning på, jeg ved ikke hvad, 600.000 i den størrelsesorden. Det er vel okay for en mand, der har været i gang så længe, og der er selvfølgelig nogle... Ja, det skal jeg ikke helt kunne svare på, men jeg tænker også, at der er nogle likviditetstanker i forbindelse med blandt andet også vores kommende warrant-program her, som jo løber af stablen her de næste 2 uger, hvor man også, hvis man har warrants, kan gå ind og exercise på dem. Men det kræver jo også noget likviditet, kan man sige. Jeg kan tilføje, at Expression sammen med de to andre stifter har haft et ejerskab, der har ligget i et holdingselskab. De var i mange år den største aktionær, og sad forrige år på 12-13% ejerandel, og er kommet ned på under 5% ejerandel. Og de tre stifter har faktisk netop opløst deres holdingselskab, så her per 31. marts, så det står dem sådan set frit for at gøre hvad de vil, kan man sige, og for Martins vedkommende, det er også hans beslutning, men han er selvfølgelig 100% dedikeret til selskabet i øvrigt, også som bestyrelsesformand, men man må lade ham, at han har solgt lidt ud her for nylig. Men det er jo helt som tilfælde, der er i mange andre. Der er jo nogle åbne vinduer, og dem skal man jo også have mulighed for at kunne benytte på. Så. Ja. Ja. Nå, men Bent, hvis vi så lige kigger på jeres run rate, hvor længe har I penge til? Vi har et par år endnu, i hvert fald, og det er godt, fordi det skal bringe os videre med vores brystcancervaccineprojekt indtil fase 1 starter her i starten af 2023. Så vi lavede jo en større kapitalrejsning her i efteråret 2020, hvor vi rejste 130 millioner svenske kroner med mulighed for yderligere op til 85 millioner svenske kroner. Og de her yderligere op til 85 millioner svenske kroner er faktisk fordelt på 2 warrant-programmer, som var associeret med den kapitalrejsning i efteråret. Og det ene warrant-program, der bliver kaldt TO4, det løber af stablen de næste 2 uger her, fra 12. til 26. april, hvor de warrantholdere der kan exercise til en kurs på 22 svenske kroner, hvis man har 3 warrants. Og man kan jo ikke handle de warrants pt. Jeg ved ikke, hvad kursen på dem står i lige nu, men lur mig om ikke, det løber op i det, der er vores kurs lige i øjeblikket på omkring kurs 50.
Men det giver mulighed for, at vi i løbet af de næste 2 uger faktisk rejser op til 40 millioner svenske kroner. Og så det andet warrant-program er bygget op på samme måde, men der er exercise-prisen 25 svenske kroner per aktie, du kan købe for 3 warrants. Og det løber af stablen i september og giver mulighed for gross proceeds på op til 45 millioner kroner. Deraf de 85 millioner kroner, vi kan rejse i år yderligere på det her. Så alt i alt, det er vi glade for. Det giver runway et par år her. Hvis vi så hopper tilbage til COVID-19-vaccinen, så selvom I har set nogle stærke resultater i præklinik, hvordan kan I så føle jer konfidente på, at den her COVID-19-vaccine, den kan have et respons over for os for de nye mutationer, som vi er vidne til? Ja, først og fremmest styrken i det immunrespons, vi har set, det er unikt højt. Det er det, vi har set i prækliniske studier. Det gør, at vi også tror, at det kan adressere mutationerne selv. Så det er i hvert fald den vigtigste grund, kan man sige. Og så har vi jo også i forvejen arbejder vi som sagt på de her mutationer, hvor vi allerede har antigenerne klar lavet i vores insektcellesystem. Og eksperimentere med dem i forhold til, hvordan det overledes. Men der skal vi også have Bavaria Nordic på banen i forhold til, hvad vi skal gå videre med der. Okay. Har I offentliggjort noget om størrelsen på de royalties, som I i givet fald vil kunne få ved en potentielt godkendt vaccine fra Bavaria Nordic? Vi har... Altså som jeg har forklaret tidligere, så har AdaptVac en licensaftale med Bavarian Nordic, som giver dem mulighed for at få op til 136 millioner euro i udviklings- og salgsmilepælbetalinger. Og så det vi kan sige er single to double digit procent royalties af salg fra Bavarian Nordic. Og så har Expression en licensaftale med AdaptVac, som sikrer, at vi kan få op til 2 millioner euro i udviklingsmilepæl, og så double digit i den lave ende royalty procenter af AdaptVac revenues. Derudover så ejer Expression 34% af AdaptVac, så der er bestemt nogle interessante cashflow muligheder der. Okay. Så lige til jeres brystcancervaccine, er det en vaccine, der gives sådan man får for at undgå, at man udvikler den her brystcancer, eller er det en vaccine, som man bruger, hvis man har udviklet brystcancer? Kan du svare på det? Det umiddelbart er det sidste. Det vil sige, at det er en terapeutisk vaccine. Så det vil sige, at man har diagnosen, og så bruger man vores HER2-vaccine, som så går ind og bruger en mekanisme, der gør, at vi kan bremse tumorerne med kroppens egne antistoffer. Okay. Ja, det er vaccine betegnelsen. Okay. Vi er ved at nå til vejs ende. Der hænger mange spørgsmål herude nu, og jeg vil lige give et svar. Man kan gå ind og gense den her event her efterfølgende, så det er der selvfølgelig mulighed for. Men vi skal til at runde af nu, Bent, hvis du nu lige skulle sige lidt om, hvad skal man holde øje med her som investor nu, siddende og kigge på Expression her det næste stykke tid, eller bare i 2021, hvad er det for nogle milepæle eller fokusområder, som du vil anmode os at kigge på? Ja, altså en ting er i hvert fald COVID-19-vaccineprojektet, hvor der nu pågår et klinisk studie, som vi kommer med data fra her inden for meget kort tid her i april og senere i midten af året. Derudover så håber vi selvfølgelig, at Bavaria Nordic har succes med at også bringe det her videre. På brystcancervaccineprojektet har vi som sagt indledt de første museforsøg, og det endelige proof of concept museforsøg kommer i slutningen af året. Men der vil vi orientere løbende om, hvor vi står med brystcancervaccineprojektet der. Og på influenza og malaria har vi også løbende milepæle i forhold til publikationer og mere præklinisk arbejde, som jeg også vil orientere om, når vi når dertil. Meget fint. Der er spændende ting over hele vores pipeline.
Jamen, så vil vi sige tak til Expression, tak til Bent for at svare på de mange spørgsmål. Tak til alle jer, der stillede dem. Vi nåede desværre ikke igennem alle spørgsmål, men jeg er sikker på, at vi kan logge Bent i studiet til endnu en chance og få svar på de ting, der ikke blev svaret den her gang. Så det er jeg helt sikker på. Men nu vil vi sige tak for nu, og tak til Bent. Tak skal du have, Frank, og tak til alle. Hej, hej. Hej igen.